Tryk. Tryk igen. Ja, hånden på kraft. Mærk. Tilbage med nakken selv på dig selv, så du kommer hen og sidder med dit sæde, hvor det skal være. Ja. Så. Lige nede i hende. Helt tilbage i tempo. Hold øjnene på knæene. Mærk sædet. Mærk sædebenene og rok lidt med sædet, hvis du er i tvivl. Ja. Efter. Ja. Og overgang skridt. Tilbage i tempo. Mærk sædebenene og rok lidt med sædet, hvis du er i tvivl. Sådan. Kan du mærke det? Ja. Du skal nemlig være lidt mere opmærksom på, at du kan bruge dit sæde. Du ligesom kan kommunikere med sædebenene, og du skal kunne føle, at hesten den lystrer din bækken. Godt. Super. Så kom frem i tøjlen. Helt tilbage med nakken. Ja. Også have et travl, som den lavede overgangsskridt. Hvis du føler, at du går lidt væk fra dig, så gør det samme. Ja. Ja. Nå? Nej, det var egentlig bare for, at du skulle lade som om du, altså lidt det samme, hvis hun buller væk, at du ligesom kan tage hende tilbage i tempo, og hun kommer til at vente på dig. Eller hvis du siger, at du vil drive lidt, og du føler, at du bare løber stærkere ud på forparten, og så stiger i balance, så tipper hun pludselig frem på forparten og ruller sig sammen. Så skal du ligesom holde sædet frem til, altså holde sædebenene pegende, trykkende frem mod hendes mankeparti, og ligesom lukke sæderskænkler omkring hende, og så ligesom rokke lidt i sædet, eller hvad ved jeg, så den mærker dig, ikke også? Og stramme den vendt lidt op. Ja. Godt. Sådan at du har en fornemmelse af, at den ligesom bliver i balance, selvom du måske beder om lidt mere drive i bagbenene. Men det nu bliver det spændende. Nu må du ikke endelig ikke få hænderne op i nakken. Kig på tøjlen. Nakken falder. Ja. Når du laver skænkelinjen, så har lige så meget kontrol på den udvendige side som den indvendige side. Så den ikke bare åbner op i udvendige side, og så er det kun sideførende. Det skal også være fremadrettet. Det er begge benpar, der skal træde. Tænk på, at du rider bagbenene op til forbenene i stedet for. Det vil sige, at du skal også ride højre bagben op til forbenene. Nu bliver du alt for blød. Bøj knæ, kom ud og tid. Ja, godt. Fang næsten med denne muskler. Kontroller hesten med bækken. Ja. Højre bare opben med frem. Ja, godt. Ja. Godt. Godt. Hilde, jeg tror, vi kan se noget slut, fordi det er flot der i hjørnet. Så der er jo også noget. Så bare lade den strække sig. Langt tøjle. Bare lade næsen gå frem, så den strækker overlinjen igennem. Den skal ikke ned og krølle, den skal bare strække næsen frem, så den strækker